Historien fortæller, at David engang behagede Gud med en sjælden sang, men musik har aldrig rigtig virkelig interesseret dig. Nå, Junior. Så er det på tide, vi går i gang. Vi skal have noget samfundsfag. Skolen er jo lukket. Så... Skal jeg ikke i skole i dag? Nej, fordi Junior, lærerne, de er jo lockoutet. Jamen, lockout? Hvad er det? Ja, det betyder, så må lærerne ikke komme i skole. Kommunen har lukket moden. Så du er også lukket ud. Jamen, ved du hvad så, Junior? Så synes jeg, vi laver vores egen skole. Så tager vi noget samfundsfag. Ja, det handler om, at Siler og Anders, de skal blive enige om en arbejdstidsaftale for lærerne. Men Siler, han vil bestemme det hele. Og derfor så kunne de slet ikke blive enige om noget som helst. Men far, betyder det så, at jeg ikke skal i skole? Ja, min dreng. Det betyder, at nu har vi en masse kvalitetstid sammen. Jeg tænkte, skulle vi ikke spille en sang? Nej, far, nej tak. Jeg kunne hellere ud og snakke med nogle almindelige danskere. Og nu har jeg fundet en helt almindelig dansker. Og hvad synes du om lockout? Ja, det skal jeg da såmænd sige dig. Fordi jeg synes, at de er nogle barnerumper. Det kan sandelig ikke passe, at vi skal gå rundt her, og børnene går rundt for lud og koldt vand, når vi har betalt for det over skatbilletten. Det er simpelthen bare ikke i orden. Jamen, vil det så sige, at du holder med KL? Ja, det kan du bide dig selv i næsen for, at jeg gør, fordi ham der, Michael Siler, han er sådan en pæn stykke mandfolk, han skulle ikke rende mange gange rundt om min seng, når pyt med det. Nej, han er så pæn, mens ham den anden, han er en værre, han ligner jo sådan en lille forpjuske fugleunge, ikke? Men mener du så, at lærerne, de skal give sig? Ja, det ved Gud, jeg der mener, for det kan da ikke passe, at de lærere, de skal rette rundt og kun arbejde 16 timer, som jeg selv har hørt i fjernsynet, at de gør, mens at en anden skal arbejde og rende og knokle derud af i 37 timer i træk. Det kan ikke passe. Men vil det så sige, at lærerne ikke skal forberede sig? Forberede sig. Jamen, man skulle jo tro, at de skulle til Nordpolen på ekspedition, sådan som at de alle tider vil forberede sig. Næh, ved I hvad? De skulle prøve at komme ud i virkeligheden og prøve at komme ud i det private erhvervsliv. Der er der sagoras med ikke nogen, der forbereder sig. Der arbejder man. Altså, når jeg skal vaske en gang gulv, så frider jeg en kakklud op og tager en spand vand, og så er der ikke mere i det. Altså, det der snak om forberedelse, det er noget værre pjat. Det handler om, at Siler og Anders, de skal blive enige om en arbejdstidsaftale. Men han ville se bevis, og hun dansede ud på den søde is. Månen og hendes skønhed slog ham om kul. Hun bandt ham til et køkkenbord. Hun brød hans magt, og hun skar hans hår, og fra hans læber drog hun et